Mit navn er Christian Andreasen, og velkommen til min portfoliopræsentation. Jeg vil gerne starte med at præsentere mig selv. Jeg er 22 år og spiller fodbold nede på Kløvermarken i en Serie 1-klub, hvor jeg er målmand. Jeg elsker at være aktiv, men jeg har også en vis svaghed for design og IT. Desuden arbejder jeg for Billetlugen. Så læser jeg digitale medier og design på ITU. Det her er min hjemmeside, christianandreasen.dk. Navnet har jeg valgt ud fra mit eget navn, som er Christian Andreasen. Min hjemmeside er simpel og minimalistisk. Har jeg i hvert fald prøvet at holde den til. Og der er ikke nogen overflødige kalender og tag clouds, RSS feeds eller admin logins. Og der er heller ikke noget, der bevæger sig på skærmen, som forstyrrer ens læsning af min blog. På min forside der har jeg et logo og en menu, og så alle mine indlæg. De kører hele vejen ned og fortsætter på næste side, indtil der ikke er flere tilbage. Logoet står der CDA i, som er forkortelsen fra mit navn, Christian Andreasen. Og menuen er meget simpel, som jeg har prøvet at holde resten af hjemmesiden, uden nogen overflødige knapper. Der er 3 knapper. Om mig, changelog og arkiv, og under arkivet har vi mine 3 kategorier. Udover mit store logo har jeg også designet et lille logo, som holder farvestilen på resten af siden, som er grå og sort og hvid. Det eneste, der lige adskiller sig fra de 3 farver på min side, er det orange linkfarve, som også går igen igennem alle postene, i more-knap og i faget og ja, alt hvad der er links på min side. Også oppe i menuen, når man holder musen henover, bliver de orange for at indikere, at det er et link. Den grå og sorte baggrund giver en fin kontrast til de hvide tekstkasser, uden at være for meget kontrast, som hvis det var hvid direkte på sort. Navigationen på min side er også meget simpel. Hvis man fx går ind i om mig og har lyst til at læse lidt om mig selv, så er det nemt igen at komme tilbage. Der er ikke nogen hjem-knap, det har jeg bevidst valgt at slette. Derimod så virker mit logo som en hjem-knap. Og så har jeg min changelog, hvor jeg har alle mine opdateringer fra når jeg har siddet og lavet noget nyt på min hjemmeside. Og til sidst kan man komme ind i arkivet og se alle mine posts fra et bestemt fag. Alle mine indlæg på min side er forkortet for at gøre siden mere overskuelig. Det har jeg gjort ved hjælp af en more-funktion, men det er stadig muligt at komme ind og se alle mine skriverier, blot ved at trykke på more-knappen. Jeg håber, du har nyt rundturen på christianandreasen.dk.